Hej, nu står vi nede ved Johns pølsevogn, Johns Hot Dog Deli. Grunden til, at jeg lige om lidt vil lave et lille interview med John, det er, at han faktisk, selvom han er pølsemand, så er han mester ud i det her med sociale medier og markedsføring. Jeg tror faktisk, han er den eneste pølsemand i verden, der laver så meget. Han er på Foursquare, han er på Facebook, han er på Twitter. Han prøver en masse forskellige ting. Så er han også administrator af den her pølsevognens bevarelsesforening på Facebook, hvor han faktisk lige nu har rundet 24.000 fans. Hvis man skriver noget derinde på væggen, eller hvis John han stiller et spørgsmål, jamen, så kommer der lynhurtigt en 50-70 kommentarer. Der er så meget gang i det, så nu prøver vi at spørge John, om han har nogle gode tips til, hvordan man brager igennem på Facebook. Så nu, John. Hej, Torger. Hej, John. Hvad hedder det, John? Kunne du ikke prøve at give et par tips til, hvad man gør med Facebook? Jo, det man gør med Facebook, hvad jeg synes, jeg går måske mod strømmen. Men hvis du hører mange af de der folk, de skriver, hvad man skal skrive, hvad man ikke skal skrive, alle de kloge hoveder. Men det kan jeg ikke lide. Jeg synes mere, man skal være en åben, og man skal spørge sine brugere inde på gruppen, hvad de vil have, og hvad de ikke vil have. Man skal ikke sidde og diktere dem. Så synes jeg, det går galt, ikke? Og altid, hvis man går mod strømmen, så synes jeg, man får meget mere ud af det. Ja. Har du nogle eksempler på noget, som gav god dialog og god debat derinde? Jo, men det er jo igen, nu laver vi jo National Hotdog Dag, ikke? Og så spørger dem, hvad skal der bruges derinde? Hvad kunne I tænke jer til National Hotdog Dag, ikke? Og noget af det sjoveste, man kan spørge folk derinde om, det er, hvad skal en hotdog koste, ikke? Det er jo noget, der kan få folk op af stolen, ikke? Det er jo lige for, at de skal være gratis 24 dage om året, til at de må koste 2 kroner, ikke? Men man skal også provokere dem lidt, ikke? Ja. Men det gælder også om, når der er nogle folk, der er dumme og spiller smarte, så skal du sgu sige noget til dem. For det folk skal vide, hvor du står. Du skal ikke være blanke for at sige noget til dem, uanset om du sviner dem til. Fint nok. Du mister lidt, men du får mange flere på det. Ja, jeg tror at mange de har lidt sådan en angst for at skrive ting. Hvad nu hvis, og hvordan bliver det modtaget og så videre, men du gør det, du kører bare på. Jamen det er jo ligesom i min pølsevogn. Ja. Står du og dum over for mig, så skal jeg nok fortælle dig, at du er en klaphat. Okay. Så du er jamen, når der kommer mange af de der smarte jakkesæt-drenge hernede, ikke? Jamen, jeg fortæller dem, det er en flok klaphatte. Ja. Hvis de spiller smart, jamen fint nok. Alle er lige i min verden, uanset om du er det ene eller det andet, ikke? Ja. Så hvis man skal i gang med Facebook, hvad er sådan dit overordnede råd? Lad være at lytte til alle de der medieklovne der. Så lukker du din Facebook-gruppe. Så får du ikke nogen. Bare vær dig selv, kør på. Okay. Opdater hele tiden. Spørg din gruppe om noget. Okay. Involver dem. Yes. Jamen, tusind tak, John, for tippet. Ja. Selv tak. Det vil vi give videre til seerne. Ja, nu skal jeg lave månedens hotdog til dig. Jo tak. Hvad hedder det? Jamen, det er jo helt fantastisk. Nu laver John en månedens hotdog. Men det, der også er helt fantastisk, det er faktisk, at John han har lovet, at de første 10 af jer, som kommenterer på den her video, faktisk har mulighed for at komme ned her til Johns Hotdog Deli på Axeltorv lige over for Tivoli og få en gratis månedens hotdog. Det er jo helt fantastisk. Så kommenter ned under videoen her, så kan du simpelthen komme ned og smage de her byens bedste hotdogs. Nu står John og er ved at lave en hotdog, så lad os lige prøve at se. Du kan måske... Jeg kan lave en mere. Kan du fortælle, John, hvad er det, man får, og hvad er det, der er i hotdoggen her? Det er månedens hotdog i den her måned, det er med en ostepølse. Ja. Altid det grove brød, en ostepølse, hjemme noget grov sennep, tomat, timian relish, en pesto med ramsløg og basilikum, og så en peberfrugtsalsa. Det var helt fantastisk. Det er jo helt månedens. Ja. Jamen, det var det. Rigtig god fornøjelse med Facebook og med Johns Hotdogs. Hej hej.